Flot, flot. Det har jeg lært i. Der sagde noget om cyklen. Var det det? Og så sagde jeg endelig. Mm. Hvad sagde hun så? Det sagde hun ikke noget. Så døde hun bare. Nå. Nej, jeg vil tage med. Men du stod snart med hun. Nej, jeg vil tage med. Ja, prøv at cykle en tur mere. Nej. Det var godt. Tak. Hvorfor cykler du ikke, Franka? Jeg lavede en film. Mm. Min far. Ja. En gang skal vi prøve at tage en anden vej, som tager et tør. Nå. Fordi så tør vi se noget andet. Ja. Kan jeg bruge dig? Mm. Vi skal jo på tur i morgen, og i overmorgen og om 3 dage. Ja. Fredag, lørdag, søndag, der skal vi ud til en anden by, Bulgariens gamle hovedstad. Okay. Bare stil cyklen der, Franka, det er fint. Ja, brug støttefoden, ikke også? Støttefoden. Bjarne Riis. Nu har jeg gjort alt min film, jeg kunne. Har du så brugt al din energi? Ja. Også mig. Jamen, så må I gerne komme stille cyklerne. Vil I lege lidt med Masha igen? Nej. Bare stil cyklen her, ikke også, Jens? På støttefoden, ikke også? Jeg kommer lige. Men vi skal huske altid at lukke den ene dør, før vi lukker den anden op. Prøv at se, Franka. Hvis du stikker hånden ind her nedefra, så kan du bare se. Så. Men nu hvad jeg kunne gøre det for Franka. Ikke dig, du skulle ikke gøre det. Du skulle jeg. Fordi det har jeg gjort i dag. Ja. At jeg lige olien af Det er flot. og hænger på den. Ja, super fint. Flot fyr. 4 år. Super.